Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg skal farve hår. Nadia er lige i gang med at blande hårfarven. Har du tjekket, det passer med nummer, ikke for grønt hår? Eller jeg har tjekket med begge ting. Godt, nu er det. Jeg prøver lige at tage min hår lige stik. Det her det er det, du skal tage, når du går i bad. Og så lader det altså lige sidde 3 minutter. Okay. Så får du helt blødt hår. Okay. Men nu ser vi på den her farve. Må jeg se, hvad den hedder egentlig, inden du putter den i mit hår? Fordi så vi kan altid se, om hun skal være en lille tand mørkere næste gang. Det finder vi ud af. Okay. Men samme hvad kan der man have fået i? Kølige lysebro. Og man maser jo rigtigt. Fordi det her det er jo lidt mørkt op, så det vil nok stadig være mørkere, mor. Ja. Men det vil nok blive lidt mere brunt hernede. Det er ret godt. Det lyder godt. Jeg lukker øjnene og er klar. Okay, der går lige 2 minutter. Kommer der lige 2 minutter, så lukker jeg lige imens. Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, at du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Så er vi i gang. Kryds af fingre. Okay. For at få en allergisk reaktion. Ja, for filan. Altså, det er jo en af de ting, der har været grunden til at holde mig væk fra hjemmefarvning. Er det allergisk reaktion? Ja. Jeg fik mega klø i hovedet, og... Okay, vi håber på det igen. Men nu er det et par år siden. Jeg har jo farvet før. Ja. I Oslo. Så nu satser vi på, at... at det går godt. Ja. Det gør vi. Det er også vigtigt, at du får dækket de grå hår i bunden. Ja, okay? Ej, hvor... Og du må bare se, hvis jeg skal vende mig. Ja, det skal jeg nok. Det kan godt være, at jeg kommer i et tidspunkt. Man kan sige, at du er vant til det snart. Ja, jeg har bare... Det er den samme, hvad alle fik i, men I havde jo ikke samme hårfarve, så det vil nok være forskellige resultater. Ja, men det var jo lyshåret, ikke? Ja, det var det. Bare du lige har tjekket, at tallet passer med hårfarven. Ja, det har jeg. Så bliver du ikke grå og grønhåret. Nej. Hvorfor du har ordnet hår? Nu er det ikke din storsøster, ikke? Jo, det er det. Og det er stadigvæk lige striber, du får ordnet nu? Ja. Det var lige for nej. Men nu vil jeg lige have. Det er lyse striber. Nej, men det er også meget rart nogle gange lige at... Det er så nemt nogle gange at gøre det selv, at man skal bestille tid og... Ja, og så er det altså også bare, at jeg vil forsøge at ikke koste nogle dage, synes jeg altså helt vanvittigt. Ja, nu viser det så lige, om jeg kan tåle det nu lige. Ja, for så er det nok ikke det værd. Nej, så må jeg til min økologiske frisør igen, ikke? Hvis du sidder og hårdt de næste 5 dage, så er det jo ikke det værd. Nej. Og allergipiller, man bliver bare så slå, ikke? Jo. Så det vil jeg helst undgå at tage allergipiller, men det kan måske blive nødvendigt, især på det. Ja. Altså hos min økologiske frisør, der har jeg jo ikke været noget, når jeg har fået farve hår. Nej. Og så var jeg til en anden almindelig frisør med noget almindelig hårfarve. Og der gik det egentlig okay. Okay. Det var meget lidt kløde, jeg havde. Ja. Så det kan også være, fordi at det ligesom... Nu er det nogle år siden. Ja, jeg ved det ikke. Ja, jeg kan huske, at jeg farvede en gang i Osted. Og det blev faktisk rigtig flot. Men jeg kan ikke huske, om du havde fået kløde, siden du ikke spurgte mig siden. Det har jeg nok fået. Det har du ikke har spurgt mig siden. Men... Ja. Nå mor, kan du sådan lidt som om du... Kan du sætte den modsatte vej? Sådan til at dreje den vej? Ja. Sådan her? Eller den anden vej? Altså bare sådan, så du sætter dig her ind over toilettet. Nå ja. Så meget.
det fik vand til at sidde sådan der. Puh, hvor det stikker, mand. Ja, det lugter lidt. Det gør det ikke så meget, hvis du søger, hva'? Ah. Ja. Skal jeg åbne vinduet? Ja, det gør jeg lige. Jeg har ikke hoved for at komme længe. Hvorfor lukker det ikke? Der er åbnet vinduet. Det er kraftigt med skrabbelse af det her. Er det det? Ja. Hvad skal du prøve med afbrændingen, mand? Så må du ikke få låst. Ja. Det er det her. Der er lidt forhånd her. Ikke jeg siger, at du er forhånd, men... Nu kommer låsen. Okay. Kan du mærke det? Det var dejligt. Det var ikke rigtig meget. Han har gemt sig. Nå, men nu kom Stine. Der er altså ikke hårfør, at det hår, der lige kommer her. Bare så du tror, du får hårfør i øjnene. Nu kommer lidt over to. Så det kunne også være fint at køre færdigt der, ikke? Du står ikke med ryggen til kameraet, vel, så vi ikke kan se det. Nej, vi kan sagtens se. Jeg står ikke foran kameraet. Godt. Nu er det, der tager længst tid snart over. Jeg er faktisk ret hurtigt. Det siger Pelle også. Men det er også bare vigtigt, at man får det alle vejene, ikke? Jo. Inde i hovedbunden. Det er det, jeg Pelle bedst kan lide, mor. Det kan jeg også. Det kan jeg godt lide. Det er jo hovedbundsmæssigt. Ja. Han må godt lukke den altså. Sådan, det var sgu ikke så skræft, da jeg brugte det for alle. Hvad fanden er det her? Det er kræft, den var stærk. Var det ikke det samme? Jo. Nå, det lugter meget værre med dig. Ja. Det lugter meget langt fjerner, mand. Jeg er gang 20. Der er ikke så langt tilbage, så du kan, og må godt sidde med det i udenfor, hvis du synes, det er. Ja. Det tror jeg nok er det bedste, hvis ikke det gør jeg. Synes, du kan lide luften. Der er jo varmt, det kan. Jeg har meget hårdt for at svare her, men jeg er færdig med en børste i noget andet over halvdagen. Jeg tror, jeg skal tage en allergipille, der brænder i min hud. Er du okay, mand? Ja. Ja. Man skal nok lige se. Vi skal nok kan prøve først på et lille stykke energi. Nå, er det meget slemt? Nej. Jeg tager bare en allergipille. Thank you.
Gør du meget ondt? Nej. Eller kører det meget, eller? Nej. Det er brændt lidt. Jeg kan sige, at du er ved at være færdig lige om lidt. Godt. Nu skal vi bare lige nå til det sidste ind. Og se midterlinjen, der er der også vigtigt, jeg ikke har på. Ja, her, ikke? Ja, når man kører hård til siden, sådan her. Nu med det der går, hvor jeg synes, det er tjernet. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg har overskåret hår. Nej, dog. Så spinder fandt, så fire bruger hår på mig sidst. Nå. Spændende. Hvor lang tid skal jeg så sidde med det, når det er? Det er stærkt. 40 minutter. Okay. Så blev jeg færdig, og jeg fik fundtøjet det, og jeg synes faktisk, det blev rigtig flot. Og det bedste er, at det klør slet ikke, fordi jeg har fundet et godt tricks, og det er, der er sådan noget balsamkur med bagefter, men så bruger jeg bare en almindelig shampoo. Først skyller jeg det rigtig grundigt ud, bare med vand. Og når jeg så skyller det ikke mere farve vandet, så putter jeg shampoo i og knopper godt ind i, så det der overskudsfarve ryger ud. Og når jeg så skyller shampooen i, så putter jeg den hårkur, balsamkur, der er med i farven, putter jeg i og står med i et par minutter, og så skyller jeg det. Og så bliver det altså helt glat, og det kunne frisøren altså ikke have gjort bedre. Jeg er super glad for det, og det klør ikke, det er det bedste af det hele. Nu går jeg ud på terrassen, hvor Stine og Nadia og Holly og Sofia sidder og ser, hvad de siger til den nye hårfarve. Åh, det ser da godt ud. Ja. Det kunne frisøren altså ikke have gjort bedre. Hvad siger I? Hvor er det flot. Det ser rigtig flot ud. Ja, og ved du hvad, Nadia, det bedste er? Ja, fordi jeg sagde, at din bund var altid lidt mørkere, efter du var til frisøren sidst. Men ved du hvad, det bedste er, Nadia? Det klør slet ikke. Ej, det ser virkelig. Tak. Og ved I, hvordan jeg fandt ud af, at det ikke klør i håret? Det er, fordi man skal skylle ud først. Og når du så skyller rigtig godt ud med vand, så skal man putte shampoo i. Det var et trick, jeg lærte af en anden frisør. Og kører det ikke? Og man ser shampooen ind og skyller ud, og når shampooen er skyllet ud, så bruger du hårkuren dermed. Okay. Og så får du ikke klø i håret. Men det blinder meget godt sammen nu, mor. Tak, tak. Nu er jeg så glad for det. Må jeg pære 5.000? Jeg vil gerne give dig noget for det. Nej. Tak. Elsker jeg, eller? Ja, tak for det. Ej, vi skal da have Nadias jordbærkage nu. Videoen. Ej, hvor er de flotte. Ej, Nadia. De er så flotte. Så flotte, Nadia. De er altså nogle professionelle. Ja, nå, så må vi lige sidde og hygge med lidt jordbær kage. Men tak fordi I så med på den her video. Abonner og giv videoen et like, og så ses vi snart igen. Hej hej, god dag.